Jamen, jeg er blevet sat til opgave at lave geografiopgave 3, som er om demografi, og jeg har valgt at lave en præcis over det her. Øhm, Man laver befolkningsprognoser, fordi det er nyttige redskaber ved planlægning af et land, eller et amts, eller en kommunes ressourcer, for ligesom at forebygge kommende situationer. Det kan være inden for institutionsbehov, uddannelsesbehov, eller arbejdskraft, eller om man skal have flere børnehaver, eller plejehjem, eller bare fremtidige situationer inden for det. Øhm, vi har 4 forskellige befolkningspyramider, som kan forklare de her udvikling forskellige steder i landet. Hvor vi har den første, som er pyramide 1, som er en stationær befolkningspyramide. Det er over til ulandstypen, og vi vil sætte den til at være fase 1 i den demografiske transmissionsmodel. Der er høj fødselsrate og høj dødsrate, og det vil så sige, at der er en lille befolkningstilvækst. Så har vi pyramide 2, som er en progressiv befolkningspyramide, også over i ulandstypen. Den vil vi sætte til fase 2 i den demografiske transmissionsmodel. Der er høj fødselsrate, og dødsraten er aftagende. Det vil sige, at der er en kraftig befolkningsvækst. Så har vi pyramide 3, som er en stationær befolkningspyramide i landstypen. Det vil sige, at fødselsraten og dødsraten er lav, og den vil vi karakterisere til fase 4 i den demografiske transmissionsmodel. Og befolkningstilvæksten er dermed lille. Så har vi den sidste pyramide, pyramide 4, som er en regressiv befolkningspyramide, også over i ilandstypen, hvor fødselsraten er aftagende, og med tid der vil dødsraten altså overstige fødselsraten, og det vil så sige, at befolkningstilvæksten bliver negativ. Der er nogle ting, man ikke kan bruge befolkningspyramider til at aflæse, og det er for eksempel, at man kan ikke forklare årsagerne til den aktuelle situation, eller give svar på, hvorfor nogle af aldersgrupperne er forholdsvis større end de andre. Og så har vi en befolkningspyramide over Danmark i år 2015, hvor det er delt op i mænd og kvinder og alderen 0 til 100 plus, hvor vi kan se i tusinde, hvor mange mennesker der er. Og i Danmark, der har vi pyramide 3, som er den stationære befolkningspyramide i ilandstypen, og den ligger til fase 4 i den demografiske transmissionsmodel. Det vil så sige, at både fødselsraten og dødsraten er lav. Men vi kan også se, at der er mange i den arbejdsdygtige alder. Der er ikke så mange unge. Der er ikke så mange unge, der er blevet født, som der har været her. Vi kan også se, at forældrene er her til de børn, der er kommet i de her årtier. Vi kan også se, at der er flere ældre kvinder, end der er ældre mænd. Ja. Så har jeg også fundet en befolkningspyramide over Pakistan for 2015, hvor vi lige så kan se mændene herover og pigerne herover og fordelingen i det. Og Pakistan hører ind under pyramide 2, som er den progressive befolkningspyramide, bare over i ulandstypen,
Og det vil så sige, at der er høj fødselsrate og en aftagende dødsrate. Og det vil så være over i fase 2 i den demografiske transmissionsmodel. Vi kan også se, at der er meget få ældre, og der er rigtig, rigtig mange unge, og det skulle vist blive ved, og det vil give problemer som, at de ikke vil have nok penge til at forsørge de unge, og at der måske vil være arbejdsløshed, da der er jobs til dem her, men ikke, altså de skal nå at lave jobs hurtigere nu, fordi at der kommer lige en ordentlig storm af unge. Så det, ja. Og problemet kan for eksempel være i Danmark, at vi mangler unge, og der er for mange ældre, der er for mange til, der er for mange vi skal forsørge i forhold til hvor mange der kan forsørge, eller der er for mange der skal forsørges i forhold til dem der kan forsørge, og der er mindre og mindre der bliver født, og det er en skidt ting for vores samfund ligesom skal kunne køre rundt. Så ja, alt i alt så er den eneste løsning jo sådan set næsten bare, at vi skal føde flere børn i Danmark, for ligesom at få det her til at køre rundt. Ja. Tak.